Bum bu bum ba bum bu bum ba bum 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 ba bum ba. Hej, i dag vil jeg snakke med jer om Birgit's Box, som er et nyt boks system. Det hedder vel, det vel ikke engang, men hvor man får sendt en boks ind ad døren, men det her det er så hver tredje måned. Og den koster også lidt mere, men egentlig ikke særlig meget mere. Men det er i hvert fald et helt nyt, og jeg har ikke engang pakket den ud, selvom jeg godt ved, hvad der er i den. Men det her, det er forårspakken fra Birgit's Box. Og Birgit's, det er altså Birgit's, det er Birgit's Box. Og Angie, som står for det her, hun skrev til mig, og jeg spurgte hende, hvorfor hedder det Birgit's Box? Og det er simpelthen fordi, at hendes svigermor er dansk og bor på Bornholm. Og hun har en økologisk have, og jeg ved ikke, farm i hvert fald, skriver hun, så jeg ved ikke, om hun, hvad hun dyrker. Men i hvert fald, hun er meget inspireret af hende, fordi det er sådan med Birgit's Box. Det er toxin-free og parabener og alt det der. Der står egentlig bare toxin-free, nu kan jeg ikke huske, hvad der er der mere, men alt sammen, det står på deres hjemmeside. Altså det er simpelthen så naturlige produkter som overhovedet muligt. Og så får man 4-5 hver tredje måned. 4-5 produkter hver tredje måned. Så det er lidt mere luksuriøse produkter end dem, de der bokssystemer, vi kender. Man får ikke det hver måned, men du får det hver tredje måned. Og det koster 579, så det er næsten 580 kroner. Men jeg sad og regnede lidt på det. De fleste My Beauty Box, der koster den 129 per måned. Og hvis du deler den her ud på 3 måneder, så er det været 190. Så det er ikke engang fordi, at det er vanvittigt meget mere. Altså det er 60 kroner mere, vi snakker om måneden. Så jeg vil prøve at pakke den op. Og det er rigtig fint, når de sender den, så får man en lille... Nu har jeg et døgnpostensystem, og jeg fik en mail dagen før, at nu vil den komme i morgen. Og det synes jeg bare var rigtig fint. For det første, så vil jeg gerne sige, at jeg synes indpakning. Den er bare så fin. Den er så smuk. Prøv at se, der er nogle fine, fine klistermærker her. Der står der Birgit's Box Toxin Free Beauty. Og her, Made with Toxin Free Love. Det er ret fint. Og herover er der også en. De er altså ret søde. Og farverne, de er bare lækre. Og det er noget lækkert papir også. Jeg ved ikke, sådan noget, det går lige i trusen på mig. Jeg ved ikke. Altså sådan noget, det betyder bare enormt meget for mig. Jeg er enormt æstetiker, hvad det angår. Så at det er lavet lækkert. Det gør bare så meget mere ved oplevelsen for mig. Nu tager jeg lige det her, hvor min adresse er på. Ej, det er ærgerligt, det ødelægger papiret. Nå, sådan er det. Ej, kommer til at ødelægge. Ej, jeg har ikke lyst til at ødelægge de der fine klistermærker. Sådan. Så tror jeg snart, vi vil være der. Eller hvad? Åh! Der kom. Så er der en fin æske her, hvor det også står rigtig flot printet. Toxin Free Luxury. Nå, det synes jeg passer meget godt. Egentlig en meget lækker æske, man sagt. Ej, og bare kvaliteten af det. Ej, jeg er helt vild med det. Det var så fint. De ting, det her det er forårsboksen. Og der kommer en sommerboks, som I kan tilmelde jer. Og jeg ved, der er kun... få antal, så hvis I er interesseret, så skal I nok gøre det snart i hvert fald. Det er åbent fra 2. maj til 10. juni, så der kan I nå at få sommerboksen. Men til at starte med, så får jeg sådan en lille brev her. Made with toxin free love, og der er også et fint lille klistermærke på. Det er ret lækkert det her, synes jeg. Så står der spring 2013. Her er der sådan en fin beskrivelse af, hvad der er inde i. Se om jeg kan lave et lille close-up på det. Men de er ret fine. Det er bare en rigtig flot skrift, og det ser bare rigtig, rigtig lækkert ud. Ja. Okay. Så hvis vi går til boksen, og igen et fint klistermærke. Jamen jeg er helt... det her, det er sådan lidt mere luksus. Godt. Den første ting, som jeg også synes var så fint, det er her, det er en øjenskyggepalette. Jeg fik en mail om, at jeg skulle vælge, hvilke farver af øjenskygger. Der var 4 forskellige sæt, man kunne vælge. Og så kunne jeg jo bare vælge en af dem. Og det synes jeg også var ret fint, fordi så bliver det sådan lidt customized til mig. Fordi det er typisk, især sådan noget med farver, det er altså svært, fordi der er vi altså meget forskellige. Nu sidder jeg og river plastikken af.
Men egentlig fint. Prøv at se, så er der spejl i. Og så gør man... Så vil bare opad, gør man ikke det? Nå, der er et klistermærke på. Se nogle fine farver. Og det her, det er også... Det står inde på hjemmesiden. Det er faktisk ret fint. På burgagebox.com. Hun sælger også til andre lande end bare Danmark. Men det, der også er så fint, det er, at der kan du gå ind og se, så har hun sådan nogle små symboler, og man kan se, om det er animal tested, og om det er økologisk, osv. osv. Og det var ret fint, så man kan ligesom følge med i, hvad er det for noget, mine produkter har. Nå, lad os lige se de her farver. Ja, den er svær, den sidste. Nå. Ah, det er en cream. Det er derfor. Men den er sådan meget shiny, og de to andre, de er sådan lidt mere mørke. De er faktisk ret fine. Lidt svære. Det skal jeg lige lege noget mere med. Og de giver sgu egentlig okay farve. Og den sidste gør ikke. Nå. Det skal jeg lige lege lidt mere med. Men den er ret fin. UNE. UNE. Angie selv har en video på Burgagebox, hvor hun viser, hvad der er i æsken. Og der siger hun navnene mere præcist, end jeg gør. Men det er i hvert fald den første. Den næste, den her har jeg bare glædet mig helt vildt til at få. Det er John Masters, tror jeg han hedder. Ved du ikke det? Jo, John Masters Organics, som er en argonolie. Og det er 100% argonolie. Det er både til hud og det er til hår. Og det er nærmest ikke grænser for, hvad det her produkt det kan gøre ved dit hår og hud. Det styrker og frizzer, spaltede spidser hjælper det, og jeg ved ikke hvad, blemishes, fine lines, hvor man kan tage det lige lidt i hvad hedder det, vådt hår og bare lige glide ud, uden at det er for meget, fordi det er jo en olie, som man skal være lidt på. Også bare et lille drøb som moisturizer eller ansigtscreme. Ej, jeg er helt vild med det her. Jeg skal lige have kigget lidt mere på det her John Masters. Jeg synes, det er ret, ret fint. Jeg så også Downtown Plus, er det ikke det, det hedder, hvor de sælger produkter i stedet for oplevelser, eller hvad nu. Der havde de en hel masse af de her produkter on sale, så jeg synes virkelig, det skal I tage og kigge noget nærmere på. Nå, næste ting. Det er Ambulis Patika. Patika går ud fra, at det er en ansigtscreme. Og det var den her indpakning, der var så fin. Man åbner den om bagfra. Så kommer den ligesom, ligesom en lille blomst. Det er faktisk meget fint, så står der herinde alt muligt. Ja, ja, her er der også certifications, altså hvad det har certifications for. Og der er fin print herinde, så er det virkelig bare en smuk æske. Så jeg elsker lækker indpakning. Det er virkelig, det er sådan noget, der gør, at jeg godt kan finde på at købe dyre ting. Selvfølgelig skal produkterne også være fine, men... Og den her creme, den glæder mig altså til. Face cream. Og den har en lille pumpe. Den dufter godt. Den har sådan en... jeg vil næsten ikke mentol, men sådan en... Der er noget stærkt, eller sådan lidt, dufter sådan en stærk te, eller... og så er det allerede væk igen. Ej, den er lækker. Det passer bare så perfekt, jeg er lige ved at løbe tør for min creme. Så det er bare, det kan bare ikke være bedre. Glemt helt at dufte til John Masters. Nu har ravet så meget omkring, jeg har bare sådan gået og glædet mig som en lille pige. Det dufter jo ikke af sådan særlig meget. Egentlig ikke. Nå, ej, fedt. Nå, så er der to mere ting. Den anden, det er Dr. Hauschka håndcreme. Den er, altså det er jo bare et hit der. Jeg har så mange veninder, der bare elsker den. Altså de har den bare konstant. Og jeg længe gerne ville faktisk have fat i den, men jeg har ikke lige gået ind og fået fat i den. Og det er sådan en, der har de der, hvor man skal lige åbne den først. Den har sådan en meget, meget speciel duft. Til at starte med synes jeg, det var sådan lidt konet. Jeg har prøvet den før, nemlig. Men af en eller anden måde, så kan jeg godt lide den. Den har sådan, der er også et eller andet lidt stærkt urte vibe i den. Ej, den er lækker. Jeg kan godt lide, det er metal i stedet for plastik. Det synes jeg bare, der er noget lækkert ved. Den sidste ting,
Det er Ciate neglelak. Og dem kender jeg jo godt. De er jo ved at altså, eksplodere. Det var dem der med, hvor man kunne hælde kugler på. Og ja, de skal komme efter dig. Alle mulige mærkelige ting. Som hvis det ikke holder sig lidt længere. Bla, bla, bla. Men det er også det er en af de bedste neglelakker på markedet i forhold til toksiner og sådan noget. Der er vist ikke formaldehyd i og en hel masse af, jeg kan næsten ikke få, hvad de egentlig hedder lige der. Så, og jeg har ikke nogen siger til neglelak, så jeg synes faktisk, det er ret fedt. Den her, det er sådan en bare rigtig fin pink neglelak. Jeg synes, den så lidt mere rød ud, da jeg så den på hjemmesiden, men det her, det gør mig slet ikke noget. Det er sådan lidt mere okay. Så hvis I er interesseret, skal jeg lige se at holde alle mine produkter op. Ej, jeg synes, det her, det er vanvittigt genialt. Jeg kan slet ikke vente. Jeg synes virkelig, virkelig, I skulle tage at kigge nærmere på det. Det her det er også bare perfekt, hvis I gerne vil give jeres mor en gave eller et eller andet. Det jeg ikke rigtig fik nævnt, det var, at hvad er det, man betaler 579, og du får produkter for over 1000 kroner. Nu kan jeg ikke huske det præcise, men 1000 og et eller andet. Så alt i alt så får man 44% rabat, og det synes jeg egentlig er meget fint. Og det fede det er, at det er nogle produkter, jeg normalt ikke ville gå ud og købe, men jeg synes, det er super lækkert. Og det er noget, der bestemt interesserer mig med, at man får fat i nogle produkter, som skader så lidt som overhovedet muligt. Så jeg synes, det her det er super, super fedt. Så jeg håber også, at det vil være noget for jer. Så det var mig for den her gang. Hej hej!